Venstre, højre, op, ned. Hvilken vej tager du? Hvilken vej tager du i en verden, hvor du bliver trukket i 7 forskellige retninger? Hvilken vej tager du, når du er en lusfattig tjener, der gemmer sig ude på toilettet og griner for at skjule for dig selv, at du inderst inde har lyst til at græde over, hvor uduelig du føler dig? Hvilken vej tager du, når du sidder som en telefonsælger, deprimeret helt ind til knoglerne? Hvilken vej tager du, når klokken er 5 om morgenen, du har minus 5.000 kroner på kontoen, og dit 5 kvadratmeters værelse ligner lort? Sandheden er, livet er en stor labyrint. At tjene penge er bare endnu en del af den. En anden sandhed er, at de fleste, der prøver at fortælle dig, hvordan du skal finde ud af labyrinten, de slap selv kun ud, fordi de solgte dig løgnen. Der kommer et tidspunkt i livet, hvor du indser, at ingen kommer og redder dig. Ingen mirakler, ingen hemmelig formel. Kun dig mod dig og de valg, du træffer hver eneste dag. Selv mig, jeg kommer heller ikke for at redde dig. Jeg kan kun vise dig døren. Du er stadig nødt til selv at rejse dig og gå igennem den. Jeg blev født ind i en flygtningefamilie med begrænsede muligheder. Jeg arvede ikke rigdom. Jeg arvede overlevelse. En generation, der kæmpede for at klare sig, ikke for at komme fremad. Men jeg blev født i en anden verden. En verden, hvor frihed endelig var mulig, hvis bare jeg havde mod til at gribe den. Jeg er lige så meget menneske som dig. Jeg er ikke din konkurrent. Jeg er dit bevis på, at det kan lade sig gøre. Så før vi begynder den her rejse, har jeg brug for, at du glemmer alt, du har fået fortalt om at blive rig. For det her, det er roden til rigdom. Det her er The Great Escape, din vej ud af labyrinten.